to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en lokal erhvervsmand. En erhvervsmand, som mange måske allerede har hørt om, for han driver nemlig en af de steder, man lægger mærke til her i Randers. Han er ejeren af Memphis Mansion, kopien af Elvis' hus, og velkommen til dig, Henrik. Tak skal du have, Stig. Og vi skal snakke lidt omkring din karriere, omkring huset, og i det hele taget også, hvad er det egentlig, man gør for at få sådan et stort hus til at løbe rundt, og i det hele taget at blive ved med at eksistere, og specielt her i de her coronatider. Ja. Hvordan er det gået med jer indtil videre? Jamen, man kan jo sige, at vi troede, vi var på den anden side af det, og så er der jo igen en lille bump på vejen nu her i forhold til de nye restriktioner. Men vi forstår det godt, og vi skal have styr på det, så derfor respekterer vi den beslutning, der er taget. Men det er klart, at det har kostet lidt i forhold til de større selskaber. Til gengæld vil folk gerne bestille noget langt ud i fremtiden. Der er blevet mere ro på. Man kan godt se, at nu kommer, altså der må være en anden bagside af det her. Og så vi kan godt mærke, at der bliver lavet reservationer ud i fremtiden. Men lige nu kan vi godt mærke, altså på selskabsdelen, men på dinerdelen er det okay. Der fungerer det stadig. Yes. Men I har jo færre pladser i restauranten, går ud det fra efter, så man skal færre med afstand. Yes. Hvad har I gjort sådan for ligesom at kunne udnytte lokale så meget, som det nu kan lade sig gøre? Altså vi har været nødt til at indrette lokale, så det passer med den afstand, at vi ligesom er tvunget til, og vi bør og skal overholde. Så det er den ene del, men det var ikke sådan, man sad rigtig tæt hos os før. Altså vi har ikke været på den måde været en café, hvor man sådan skulle kante sig ind imellem for at komme over på sin plads. Så der har altid været rigtig god plads. Så på det har det ikke kostet så meget. Vores fordel er jo nok, at vi er så store i kvadratmeter, at vi har havestuen, vi har vores første sal. Altså vi har hele tiden haft muligheden for, og hen over sommeren haft udservering, som har været en kæmpe succes for os i år. Så på den måde er det lykkedes. Vi var ude hos jer i starten af året med et kamera, og lige følge lidt i forbindelse med coronaen, hvor I lavede forskellige tilslag. Der var I lukket helt ned, og der kan man sige, at forestillingen er nu selvfølgelig, at der er åbnet op stadigvæk. Ja. Er der begyndt at komme flere kunder til butikken for at købe selv, frem for blot at bestille via jeres net-tv? Ja, men vi har stadigvæk fart på vores net. Altså vores webside, vores butik, vores telefonsal, altså hele det der mailordersystem, det kører. Det kører i den grad, men butikken gør det også. Altså, vi er jo godt klar over, at vi stadigvæk godt kan komme ud. Og jeg tror, man kan sige, en del af den her anden coronabølge har måske været en lille smule lige de første par dage. Vi skulle alle sammen lige finde ud af, hvor er vi henne med det her. Og gudskelov, så fandt vi ud af, at hvis vi bare tager mundbind på, og hvis vi bare stadigvæk husker at afspritte og vaske vores hænder godt, og være med til at holde den her afstand, så kan man stadigvæk gøre rigtig mange ting. Så derfor kan man sige, at selve butikken har der ikke været noget problem med. Og heller ikke dagligdagen i vores diner, den er også op at spille igen. Der er en lille smule udfordringer med pladsen, men vores gæster tager vanvittigt godt imod det, er gode til at komme lidt før os. Man kan sige, at vores aftenservering, den begynder faktisk en lille smule hurtigere, eller altså lidt før i dag, fordi at man godt klarer, okay, hvis jeg kommer klokken 5, så er der færre gæster. Jeg får en anden oplevelse, hvis man sådan er mere, hvis man har, hvis man nu ligger i risikogruppen, men stadigvæk godt vil ud, jamen så ved man godt, at man lige kan, altså man kan selv være med til at tage nogle forholdsregler, og så bliver det en god oplevelse for os alle sammen. Og butikken, der er ikke nogen, der er bekymret for at komme i butikken? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Selvfølgelig stadigvæk med maske. Ikke fordi man behøver at have det på i butikken. Vi har valgt at have det som et påbud i hele huset, fordi det kan være svært, når man lige går fra butikken, måske ind igennem dineren, vil vi gerne bare vise den her sikkerhed. Så vi kører med hvad hedder det, mundbindspåbud i hele huset. Og hvordan er det så for jer som ansatte i firmaet, nu ejer du det selv, men altså at skulle gå rundt med mundbind hele dagen lang? Ja, vi har fundet nogle smarte nogen, synes vi selv, som er nogen, der sidder faktisk på hagen med stadigvæk med en elastik, og så sidder der sådan en lille, hvad hedder det, en lille glasplade, ja, vil sige over. Så i starten gik vi med de, hvad kan man sige, klassikeren, den der engangs. Men der ligger også noget spild i det.
ressourcespil i det. Det er den ene ting, men vi synes også, at ved at der er sådan et plexiglas, vi siger på, så kan folk godt se, at vi smiler. Og det er jo vigtigt. Det er en del af servicen, når man kommer ud, det er at få en god oplevelse og opleve, at personalet tager sig godt af en og også sætter pris på en. Så jeg synes, det er dejligt, at man kan se, hvad folks udtryk er. Og man ser mere end et par øjne. Ja. Og vi snakkede en del om det, da vi var ude her i starten af coronaen med, hvordan pokker får man det hele til at slå til og få det til at køre. Hvordan er jeres sommerforløbet? Er den gået tilfredsstillende? Der blev heldigvis åbnet op for Danmark. Vi har ikke alene haft den bedste juli måned nogensinde. Vi har haft den bedste måned nogensinde i juli måned. Og der skal der være en stor tak til alle de dejlige gæster, der besluttede sig for at dels at blive hjemme i Danmark, men også samtidig med, at de var i Danmark, tog ud og oplevede og tog ud og spiste med deres venner og deres familie. Og det gjorde, at jeg tror ikke, vi når at fange de 2,5-3 måneder på første coronadel. Den tror jeg ikke, vi kan nå at fange op, men jeg tror, vi når en god del af det. Så hvis vi er rigtig, rigtig heldige, så kommer vi måske på det, man kalder indeks 90, altså på 10% under det, vi nåede sidste år. Og det tror jeg faktisk, vi vil være rigtig glade for og rigtig tilfredse med, når man tænker på, hvad hele det her det har betydet for sådan en forretning som den, vi har. Og det med at have været presset på grund af coronaen, har det fået jer til at tænke mere kreativt? Bestemt. Vi har været nødt til at være mere kreative. Altså, vi har jo lavet, som du også dækkede, da I var ude tidligere i år omkring corona, vi har lavet vores live-tv, som er stort set hver dag. Vi prøver hver dag. Det gør I stadigvæk. Ja, vi kan ikke hver dag nu, fordi nu kan man sige, nu har vi gæster i huset, det vil sige, det skal vi jo også passe. Det er også vigtigt for os. Så vi gør det nok 3 gange om ugen, laver vi live-tv fra Memphis Mansion, og vi kommer nok til at blive et sted, hvor vi laver udsendelser hver dag, men hvor vi måske bonder nogen, og så sender dem løbende og genudsender dem, eller hvad man kan kalde det, på vores frekvens, på vores Memphis Mansion Randers Facebook-side. Og er interessen stadigvæk stor den på samme måde som under coronaen? Ja, den er kæmpestor, og vi så godt begyndt at få, seere fra udlandet. Det har vi nu haft i hele perioden, men det er væsentligt mere nu. Men I taler jo ikke engelsk, vel? Og det gør vi ikke, men de sidder og ser det alligevel, og det er meget charmerende. Men det har også fået os til at tænke over, at vi nok er nødt til at lave noget på sigt, der er engelsk. Er det også lige så meget? Altså en ting er, at I laver tv, sikkert underholdende at se på, men har det også noget at gøre med, at folk gerne vil være en lille smule sociale, og måske lige kan tage ud og møde? Det tror jeg. Og så kan man ligesom dele dagligstuen med jer. Det er det. Altså, og det fine med vores tv, altså lad os nu sige tv, for det er jo lige så velproduceret som det her, men vores tv er jo en Facebook tv-station, og det vil sige, vi er live på, vi reagerer på det, som folk skriver. Vi ved ikke, hvad der rammer os den dag, vi laver tv. Altså, vi ved ikke præcis, hvem der spørger om hvad. Vi kan heller ikke garantere, at vi kan svare på. Der kommer altså spørgsmål en gang imellem, hvor vi tænker, boom. Det var ærgerligt, at vi ikke lige kunne svare direkte på det. Men så prøver vi selvfølgelig at samle det op og give svar på det dagen efter, eller nogle dage efter, alt efter hvad spørgsmålene nu går ud på, og besværligt det er at finde svar på. Men det, jeg synes også, det er spændende. Altså, fordi det er sådan noget, hvor du bare ikke kan. Du kan ikke helt planlægge dig ud af det, eller den næste time frem. Og det her, I laver, det er jo, for dem, der ikke lige ved det, det er jo punkt 1, at I fortæller om Elvis, og folk kan stille spørgsmål om Elvis, og så finder I nogle produkter, som I så samtidig udbyder til salg. Ja, der er nogen, vi sælger, og så laver vi nogle sjove aktioner og sådan noget. Vi har jo en radiostation, der hedder Always Elvis Radio, som er en gratis station, men intet i den her verden er gratis, og det ved de fleste godt. Så en gang imellem, så laver vi nogle aktioner på vores Facebook-TV, som støtter, radiostationen. Så vi har også aktioner, vi har ting, vi sælger, men igen, det er gratis at se med, der er ingen forpligtelser, det er en god måde for os at vise nogle ting på, jeg tror også, de fleste ser det som en god service, at man har mulighed for at se nogle produkter sådan visuelt, i stedet for bare at have et foto på en hjemmeside. Og det her med, at I nu laver tv, det giver sig selv, fordi I bund og grund jo selvfølgelig tjener penge på at lave det her tv. Ja. Men radioen, er det sådan, at du på noget tidspunkt overvejer, om den skal blive med at køre, når nu ikke man tjener penge på den? Er det et plus for Memphis Mansion, at man har sådan en radiostation, som kører på nettet? Ja. Og DAB, vist nok også. Ja, det gør den. Kører begge dele.
eller begge steder. Jamen, det er et plus at have den, fordi det giver også noget goodwill, at vi har vores egen radiostation. Og den bliver lyttet til overalt i verden, og lidt ligesom du spurgte til før med hensyn til, om det er på dansk, den er også på dansk. Men musikken er jo Elvis, og det gør, at vi har lytter i Bolivia, vi har lytter i New Zealand, Grønland, er overalt i Danmark, overalt i Europa, overalt i verden, Amerika. Masser af mennesker i Amerika, der lytter til den. Og den væsentlige grund til det er nok, at det er Elvis, og det er gratis. At det er en, man kan gå ind over til Elvis Radio, finde den på appen, download den og lytte til den 24/7. Og det er der rigtig mange, der sidder på Facebook. Så jeg tror, at den giver noget goodwill tilbage til os. Folk har, hvem er det, der laver den? Nå, det er Memphis Mansion i Randers. Og så tror jeg på, at man... Og det ved du godt, som forretningsmand selv, at det at være top of mind, det er ligesom at være den, man snakker om inden for det felt, man nu beskæftiger sig med. Det har også en værdi. Og nu er det jo, kan man vel godt tillade sig at sige, lidt af en niche, du har valgt at kaste dig ud over og arbejde med igennem. Ja, hvor mange år er det efterhånden, Henrik? Jeg er 30 år i år. 30 år? Ja. Det er trods alt en del. Altså, jeg plejer jo, når jeg holder min... Jeg troede, det skulle gå så godt, og du stadig skulle være efter 30 år inden for den branche. Det er det. Altså, nogle gange, når jeg holder mine rundvisninger, som jeg holder et par hundrede af om året ude på Memphis Mansion, så er det også en del af det. Og tænke tilbage på, at man har lavet det i 30 år, og det har været selvstændig i så mange år. Altså, nogle gange kan 30 dage jo være en udfordring at have sine ting kørende, og især når der er corona og alt. Altså, der er jo mange tidspunkter, hvor man ligesom har tænkt, at nu man skal stoppe, eller er der en dag i det her i morgen? Og en god nyhed er, at det er der. Man skal bare holde på. Det kan godt være, at der er ting og brancher, der ikke kan holde i 30 år, men i det her tilfælde, så... og det er jo ikke så meget vores fortjeneste, det er jo i virkeligheden mere ham her, altså det er jo i virkeligheden mere Elvis' fortjeneste, at det stadigvæk kører. Altså det er jo ham, der er stor. Vi er jo bare formidleren, altså, eller... Så du mener, havde det været Kenny Rogers eller en anden enighed i kast over den gang, også god, jo. Så havde det måske ikke haft samme interesse, som kunne leve af det og bygge et hus. Der er ikke nogen, der ved, hvordan Kenny Rogers hus ser ud. Nej, rigtigt, vel? Nej, præcis. Så der er mange ting, der spiller ind. Ja. Men det kræver vel også, når man beskæftiger sig inden for en niche, at man hele tiden er fremme i skoene og er kreativ. Og en af de måder, du er kreativ på, det er også at finde på nye produkter inden for de rammer, hvor man kan tillade sig at lave produkter. Mm-hmm. Og du har taget nogle eksempler med her i dag på noget det, som du laver. Du har blandt andet et blad her. Hvor tit udkommer det? Det kommer 4 gange om året, altså hver tredje måned. Og det er et magasin, faktisk? Magasin på dansk, ja. Euroman, eller nogle af de andre? Ja, eller Bo Bedre, eller nogen, der sammenligner os med. Ja. Okay. Altså, som ikke det handler om Elvis, men den måde, vi med vores... Det er jo Søren Carstensen, vores grafiske designer. Vi har vores eget designerhold, der sidder og laver de grafiske... detaljer, som vi er jo sindssygt stolte over. Vi er meget, meget stolte over vores produktlinje. Og det er klart, det er også med til at gøre os unikke. Og jeg har jo også fulgt lidt med her i den senere tid i forhold til den diskussion, der har været med virksomheder, som er væsentligt meget større end os, som er bekymret over, at Amazon kommer til Skandinavien, hvor man siger, ups, nu kommer der altså verdens største udbyder. En af verdens største, hvis ikke verdens største virksomhed, det er jeg ikke helt sikker på, men det er i hvert fald oppe i, som har alt, som sælger alt, du kan få alt. Og der er det vigtigt at have nogle ting, som de ikke har. Altså have sin egen produktion. Ja. Have nogle produkter, som for eksempel pladen, som jeg viste her, hvad hedder det, som er en plade, der er lavet i et begrænset antal, hvor vi præsenterer nogle af de sange, som Elvis laver på et radioshow i 50'erne, der hed Louisiana Hayride. Og det er altså optagelser fra 54-55. Så de er frie for rettigheder? De er frie for rettigheder, yes. Ja. Ja, man skal betale, hvad hedder det, Koda Grammix på det, så det er jo ikke gratis. Ja. NCB på det, ja. Ja. Men de produkter er så vigtige, fordi du mener, at på den måde adskiller jer fra andre konkurrenter. Vi har et produkt, der er unikt og er de eneste, der kan sælge, eller I kan i hvert fald bestemme, om Amazon og andre skal have lov til at sælge det. De skal også have det. Og det er jo ikke for sådan, at vi sidder og siger, at det må de ikke. Altså, man må ikke nægte at sælge til nogen. Så hvis Amazon kommer og lager en ordre hos os, så er det klart, så er vi nødt til at sælge til dem. Man kan bare sige, at så længe produktet er vores, så kan vi præsentere det før, vi kan lave nogle kampagner, vi kan lave forskellige happenings på de her produkter.
Og, og vi kan lave et forsalg, som de andre ikke kan. Ja, og man kan sige, lige Amazon, man siger, fordi folk tænker, at Amazon har været der hele tiden, ja. Men det der er den unikke forskel er, at nu slår de sig ned i Skandinavien, ja. Og det betyder, at leveringsomkostninger vil være betragteligt mindre, ja. End de var og før. Og hurtigere levering. Og hurtigere levering, fordi ja. Før lå de vel i USA og England. Nej, og de har været i Tyskland også. Tyskland, ja. Ja. Så der har været dyre leverancer. Nu er de helt nede i skoene hos os, så at sige, og kan levere fra dag til dag næsten. Og der i første omgang er Sverige og formentlig Danmark i næste rulle, men det kan godt være, der går 10 år eller 5 år, det har jeg ingen idé om, men det er det, man spår, og den også kommer til Danmark. Og der mener du, der er jeres produkter, som I selv producerer. Det er vigtigt for jer sådan hele tiden at kigge på, hvad kan I producere, og hvad vil der være interesse for, og hvordan gør I det? Jamen igen, lidt ligesom som radioen før, så giver det her også noget goodwill. Altså, noget det, man med et fint ord kalder credibility, altså at prøv at høre, det er nogle mennesker, der har noget viden om noget, det er nogen, der har tilgang til noget materiale, som de kan udgive på en måde, som man ikke kan finde andre steder, og det gør, at ikke alene så giver det os selvfølgelig nogle produkter til at sælge, men det giver også noget omtale og noget vivlen med støv i andedammen, kan man sige. Forstået på den måde, at der sidder folk på specialsider og tidsskrifter rundt omkring i verden og anmelder og forholder sig til produkter, der blev lavet i Randers. Og det er rigtig godt for os. Det er som rigtig, rigtig godt for os. Og du fortalte lige inden vi gik i gang også i udsendelsen, at de her produkter faktisk, altså man sidder til mig, så er den her tryk så fint, men der er et eller andet med, at de bliver også simpelthen lavet i forskellige farver. Ja. Er det rigtigt? Altså ja. Er den her, som jo er flot pink, bliver de så lavet i forskellige den farver? Også, hvad er grunden til det? Fordi jeg mener, hvis folk har købt den, så kan de jo høre musikken på deres LP. Og det kan man også. Men som i alt det her, så er det her også en del af en samlerkultur. Vi har kunder, som køber os den her plade, fordi de vil have de her sange, og de vil have den her plade hjem. Men vi har også kunder, som køber den her plade, fordi de samler på dem. De behøver formentlig aldrig nogensinde at spille den, fordi sangene har de måske på en CD eller noget andet. Men det er ligesom alle, der samler på et eller andet, eller man sejler på antikviteter eller legetøj, er måske et godt eksempel, hvor man ikke engang pakker legetøjet ud, fordi man skal have den originale Lego-kasse, det er i. Og på samme måde er det her, pladerne her er forseglet med et lille forseglingsstamp, klistermærke der. Og hvis den ikke er brudt, jamen så er pladen jo spritny, og på den måde vil den holde sin værdi meget længere. Nogle køber det for musikken, de fleste køber det for musikken, men der er altså også nogle, der køber det som et samlerobjekt. Og de og så køber så fem forskellige af dem? Og så køber de måske, hvis der blev lavet fem forskellige, så køber man fem forskellige. Den første, der gjorde det var Michael Jackson. Michael Jackson for mange år siden, og han måske virkelig ikke den første. Der er sikkert nogen fra ham. Han købte dem ikke, men han trykte dem. Men han trykte dem, ja. Han fik dem trykt. Han lavede jo plader med, hvor der var fem forskellige versioner af den samme plade, og de solgte fuldstændig magisk. Ja, også coveret var bare forskelligt, ja, for eksempel. Ja, præcis. Ja. Så for nogle er det skørt, men for andre, der samler på det, så er det knap så skørt. Altså for folk, der samler på frimærker, så tror jeg, det er ganske simpelt, at man kan huske, at da, back in the day var 10 øres frimærker, men de var i fem forskellige farver. Og jeg tror sågar, at Post Danmark spekulerede i det dengang, for de vidste godt, at okay, der er så nogen, der køber det her 10 øres frimærke i grøn og i blå og i rød, eller hvad farver de nu fandtes i, fordi at de samler på dem. Så de var ikke alle sammen bare én farve, og det havde virkelig været lettere og billigere. Fordi man godt vidste, at der var et samlermarked, ja, så tillader man sig at printe det i så mange farver, man kunne komme i tanke om. Det er lidt alle bøger, og man vil gerne have første oplag og første udgave af en bog, når den udkommer, hvis man virkelig samler. Ja. Det her, er det også noget, der laves i, altså fordi en bog, når den udkommer igen, så er den jo bare første udgave, anden oplag og tredje oplag, så fremdeles. Ja. Er der lidt det samme her, eller er det sådan, at vi trykker kun et x antal af dem? Nogle af dem bliver bare lavet i et oplag. Og hvis de så bliver genoptrykt, så sikrer vi os at lave produktet så meget anderledes på, enten hvis det er plader i en helt anden farve vinyl, så at folk godt kan se, okay, jeg havde den lyserøde, det var den første. Men den kom også i en turkisgrøn, men det var den, der kom lige bagefter. Så man, hvis man samler på det her, altså det er jo topnørdet, når der sidder sikkert nogen seere derude og tænker, hvad skal man bruge det til? Men det kan jeg love jer for, at det findes der en masse Elvis-fans og musikfans over hele verden, der sangen skal bruge til, som elsker de der små detaljer, og det er det, de samler på, det der fylder deres hverdag. Og de her plader og det hele taget, Elvis ting har det med at kunne blive mange penge hver en dag. Ja. Og det har vel noget at gøre med, hvor mange eksemplarer af en pågældende ting kommer ud i, og hvor sjældent er den så om 20 år eller 30 præcis. År. Præcis. Jeg har et eksempel. Nu har vi den ikke med i dag, men den her plade kom også. Der blev lavet 300 af den her, og der blev lavet 100 i turkis.
De kostede stort set det samme, da de kom ud, men i dag der sælges den turkis for omkring 1000 kroner. Og den kostede 249 kroner. Og hvad er grunden til det? Er det fordi, der blev lavet færre i turkis? Fordi der blev lavet færre i turkis, og der er simpelthen et samlermarked. Og, det er jo, og man skal bare huske på, at det er jo ikke kun i Randers og i Danmark. Det er jo hele verden. De her plader bliver solgt på eBay. Så det er lige så godt som at købe aktier næsten? Ja, det er lige før. Ja. Det er lige før. Det er jo en industri, som er så meget i fremdrift. Altså, der er så mange mennesker, der er begyndt at kigge på, dels på vinylen igen, fordi man har masser af minder, man har masser af relationer til en god tid, der var hyggeligt, og man skal tilbage, man skal ikke bare have en CD på, eller hvad hedder det, streame musikken fra sin telefon, hvilket er nemt og også charmerende, men det at sætte hagramofonen skal over og vende pladen, føre pick-up'en ned på pladen, høre det lille klik, inden musikken kommer i gang, der er en charme i det. Og jeg tror, at det er den nye måde at afstresse på. Det tror jeg faktisk, det er. Jeg tror, det er en god måde at afstresse på. Ved at sidde og lytte til. Bare lytte til musik på vinyl. Det er, ja. det. Og det her med samlerkulturen, den findes selvfølgelig inden for Elvis-kreds, kan vi regne ud her. Er du selv samler? Ja, for pokker. Så du kender selv til det? Ja, it takes one to know one, som man plejer at sige. Altså, det, men køber du så også selv, hvis nu for eksempel vi tager den her LP som udgangspunkt, ja. Og det er ikke lige nødvendigt for dig selv, der havde udgivet den, og den kommer i 5 forskellige udgaver. Er du så typen, der køber alle 5 udgaver? Ja, det gør jeg. Har du altid gjort det? Ja, eller det hvor begyndte du på den slags? Nå, det har jeg altid gjort. Jeg har altid samlet på den måde. Altså, så længe og du lader det indpakket, så det ikke bliver pakket ud? Ja, jeg har masser af musik, jeg kan spille. Men når det kommer lige til de her lidt specielle presninger, som man godt ved, det er den bedste investering, man kan gøre, og det er den hurtigste investering. Det er hurtigere end at... Altså, der er et hurtigere kickback på det her, end at sætte pengene i banken. Væsentligt hurtigere. Ja, der er også minusrenter i det. Ja, det er jo det. Nu er det med... Ja, I know. Men alligevel, altså... det er klart, at de plader, som stadigvæk står ude hos os, fordi der er nogle af dem her, der stadigvæk kan købes ude hos os, og så længe det er lagervarer hos os, så er det klart, så vil prisen jo ikke stige. Det kan vel ikke blive dyrere end den pris, vel? Men det kan ikke blive dyrere end den pris. Men de ting, som vi har, som er reddet væk, de er mange penge værd. Altså, der findes en anden serie, som vi også forhandler, der hedder Forud af Dream, som er produceret af en dansker, der hedder Ernst Michael Jørgensen, som er Elvis-konsulenten. Han er manager for chefen for Elvis hos Sony, ikke bare i Danmark, men i hele verden. Og de har lavet en pladeside, der hedder Follow That Dream, som er titlen på en af Elvis' film og en af hans sange. Men en hel serie, der hedder Follow That Dream, den første LP, der udkom for, er det 10 år siden, den koster i dag 5.000 kroner, koster 299. Pladen, der kom lige efter, af en eller anden grund, så er den en lille smule mere eftertragtet, og den sælges for 10.000 kroner i dag. Og det er altså 5 år siden. Det lyder lidt som en branche, hvor man ikke har brug for at lade udsalg. Man har overhovedet ikke brug for at lade udsalg. Tværtimod, så går det faktisk lidt den anden vej. Det vil sige, at hvis selv sådan nogle plader, som vi på et tidspunkt har lavet og solgt i vores butik, når de er udsolgt, så kan vi godt sidde og shoppe og finde ud af, hey, der var der ham derovre, han købte der 3 af dem, og vi kan få 2 af dem tilbage, eller bare 1 af dem tilbage. Og så ender vi faktisk med at give flere penge for dem hos ham, for at få dem på lager. Og det er klart, at den også dyrer hos os, når den så skal gensælges. Men det er der et publikum til. Og det er ikke noget, der bare lige er her nu, en trend. Det er noget, som har været her i mange år, og som findes ikke bare med Elvis, men med The Beatles, med Rolling Stones, med Michael Jackson, med alle mulige og umulige spændende artister. Og hvis man kigger på vinylsalget i dag, så kan man jo se, at når DAD udgiver en plade, eller Sten Jørgensen her for nylig udgiver en plade, jamen, så kan man købe den signeret, og man ved bare, at der går ganske, ganske kort tid, så lige pludselig så er de plader bare en mindre formue. Ja, og lige inden vi skal til at slutte også, så kommer lige på spørgsmål. I laver også andre ting. Du har taget en bog med også som eksempel på noget, I har lavet. Ja. Der er vel ikke helt samme prisstigning og interesser i bøger? Nej, altså for jeg har ikke den samme effekt, men det har... Det, der har slået os, det er, at der er en kæmpe interesse i bøger. Altså det der med at lytte til musik og tage nogle ting med hjem. Og det er måske lige det sidste år, eller i hvert fald i forbindelse med corona, har det været fuldstændig crazy. Og det er måske også, fordi vi har fået den der ekstra tid. Nu lader vi ikke stresse af, at vi skal ud til nogle ting, vi ikke kan komme til, fordi det må vi ikke. Nu lader vi os semi-stresse af, at vi skal sidde derhjemme og finde på nogle ting,
Og så går vi ned og låner bøgerne. Vores bøger kan også lånes på biblioteket. Låner dem på biblioteket, eller bestiller dem og har dem hjemme i ens bogsamling. Og kan man blive ved med at skrive bøger med Elvis? Ja, det kan man. Der er masser af materiale. Jeg tænker bare, man har vel efterhånden læst alt, hvad der er ved at læse, og set de billeder, der er. Der er masser af bøger på engelsk, der er udgivet, men vi sætter os for at få dem lavet på dansk, sådan at det er vores modersmål. Og det er jo ikke alle, altså selvom jeg synes, jeg er god til engelsk, så synes jeg også en gang imellem, det er lidt bøvlet at læse engelsk, fordi man falder ikke til det der ord. Ja, hvad pokker det, hvad mener? Og den måde, det er sat op på, passer, ja. Hvad har det så den betydning, præcis, jeg tror, det har? Ikke? Præcis, så jeg nyder også. Så det er et fokusområde for jer fremadrettet. Ja, det er det. Det er for bøgerne udgivet på dansk. Ja. Og så ellers blive ved med at være kreativ og finde på ting og sager. Og der kommer vi frem til et spørgsmål her, så fra mig af, som nok bliver det sidste, vi når i dag. Ja. Unge mennesker, kan man overhovedet gøre dem interesseret i Elvis? For jeg tænker, Elvis, jamen det må jo være dem, der er på alder med mig eller ældre, som kan huske Elvis fra dengang, de var børn og levede eller har været ældre. Ja. Kan unge mennesker interesse? Ja, det kan de godt. Det, der er morsomt, og det er glad for, at du spørger om det, men det, der er rigtig morsomt, det er, at vi kan se, at alle ved jo ikke, hvem Elvis er. Hvis de kommer ind og er 4, 5, 6 år gamle, hvor skulle de vide det fra? På den måde bliver Elvis, er han jo ikke præsenteret. Men når de så kommer ud i vores univers, så er det ikke sjældent, jeg kan overhøre børnene spørge deres forældre, hvem var Elvis? Hvad var han for en? Og mor, kunne du lide ham, da du var ung? Eller hvad pokker ved jeg, hvad spørgsmålene kan være? Og det gør jo, at de ligesom skal forholde sig til det. Så når de ser det, så er de sådan set interesseret. Når de nede i museet kan høre, de spørgelystne. De vil gerne vide noget mere. Der er et eller andet med ham, den unge fyr fra Tupelo, Mississippi, som kunne være blevet den første celebrity-præsident i USA, men bare elskede at underholde og tage sig af sit publikum. Og det er en sød historie, også en dramatisk historie, og så noget, der interesserer os alle sammen, også unge mennesker. Og lytter det til musikken? Og de lytter også til musikken, fordi der er ikke noget farligt i Elvis. Der er ikke noget, vi skal være bekymret for. At vores det mente man jo dengang, jeg kom frem, ja, men det så ændret det ved sig. Jeg godt. Det har nok ændret sig en lille smule, men jeg tror, at hvis de samme forældre, dengang, hvis dem, der var forældre dengang, kunne sidde i dag og lytte til det, som og de ord, der blev valgt i nogle af sangene, og jeg har ikke nogen fine fornemmelser eller nogen problemer med det. Så det var Elvis, der blev spillet. Så tror jeg bare, at vi skal være taknemmelige over, at det var Elvis, der blev spillet. Så på den måde gør han ikke nogen skade. Han var kreativ som få. Han havde et talent, der gjorde, at når man lytter til ham, så føler man, at han synger til en selv. Altså, det er ligegyldigt, hvad de andre sidder og lytter på, fordi det, Elvis synger lige nu, det kan jeg relatere til, og det er det, der var hans talent. Ja, og når de unge mennesker kommer ind i jeres butik, og har hørt om det selvfølgelig, om de er 14, 16 eller 18 år eller yngre, køber de sådan noget, og hvad falder de så for, når de er inde i butikken? Og ved du, hvad der er sjovt? De unge mennesker, som køber Elvis, 8 ud af 10, de kan begynde at købe plader. Så det er ikke bare en nøglering eller... Nej, det vil de også gerne have. Ja. Men eller en t-shirt eller noget. Men de vil også rigtig godt have vinylpladerne. Og det gør mig glad, når jeg ser det. Fordi det betyder, at vi igen skal til at forholde os til det, vi lytter til. Og skal tænke lidt over det. Det bliver ikke bare en baggrundsstøj. Det er noget, vi beslutter os for. Inden vi lægger den her plade på, så har vi besluttet. Vi har lige kigget ned og tænkt, at den der sang, den vil jeg høre lige nu. Og det er rigtig godt. Og det betyder jo også, at Memphis Mansion kan blive ved med at bestå. Det er vel noget, du kan være interesseret i. I mange år frem er der blevet ved med at komme nye og unge mennesker til os. Og det vil vi jo rigtig gerne, ja. Men vi har snakket en del om coronaen. Hvad med arrangementer? Kan der overhovedet lade sig gøre at gennemføre nogle arrangementer? I har lavet mange foredrag og mange koncerter og den slags gennem tiderne. Ja. Altså, vi har måttet aflyse, hen over sommeren har vi måttet aflyse vores country festival. Vi har hvert år en country festival. Og vi har også måttet aflyse et større Elvis-arrangement. Vi har noget, vi kalder Garden Party, som vi holder hvert år, som er sådan en 3-dages event, hvor vi inviterer nogle af Elvis' gamle venner og musikere og kærester og hvad der ellers skal have relation til Elvis, til Randers, så folk kan møde dem og høre deres fortællinger sådan first hand på, hvordan det var at være sammen med Elvis. Når vi kommer indendørs, så har det været en lille smule mere besværligt, men det har det nu været altid, fordi vi har altid været en lille smule bundet op af, hvad har vi arrangementer? Hvad er det for nogle fester, vi har? Er der plads til, at vi lige den aften kan lave en koncert? Nu er der mulighed for det, men vi har også været en lille smule låst af at finde økonomien, altså finde balancen i, at hvis der kun må være 50, så er det begrænset, hvad det kan koste. Altså det er begrænset, hvad det kan spille ind, som vi så kan betale videre for et eller andet honorar. Nu den her til november, der har vi et arrangement med Gita Nørby, som vi har besluttet os for, skal være et lille, intimt arrangement, hvor man kan sidde tæt på Gita og kan høre hende og kan se hende. Og det glæder vi os vanvittigt meget til.
Og dermed er jeg nået frem til vejs ende. Tak fordi du kiggede forbi og fortalte. Tak fordi jeg måtte sige. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge.